Jeg har sætningen 2, 5, 3, og den lyder på, at i enhver trekant er, når en af siderne er forlænget, den udvendige vinkel større end enhver af de indvendige og modstående vinkler. Og her ser vi trekanten ABC, hvor vi har den påstand, at V1 er mindre end V3, og at V2 er mindre end 3. Så de to indvendige vinkler er mindre end den udvendige vinkel ved C. Yes. Jeg har så stykket fra A til C, og det halverer jeg, og der finder jeg så punktet, som jeg kommer til at kalde E. Og jeg sætter her en streg fra B til E, og viderefører den streg fra E til F. Yes. Og jeg har gjort sådan, at B til E er lige så langt som E til F. Så de her to stykker, de er lige lange. Og så sætter jeg en streg fra F til C. Og dermed der har jeg så to trekanter, som er ens. Vi har altså A til E og E til C, som er ens. Det er halveret den her sidelængde, og dermed må de to sider være lige lange. Og det samme med B til E og fra E til F. De er begge to lige lange. Og dermed må vinklen i AEB være lige med vinklen i CEF. Ja, fordi de er konkurrente, de to trekanter, altså AEB og CEF. De er begge to konkurrente, så det er altså bare to ens figurer. Og ja, og dermed så må vinkel BAE og ECF, de må så være ens. Og man kan på den måde sige, at jeg har bevist, at vinkel C, den er større end vinkel V2, da vinkel A ligesom er blevet rykket herned, hvis man, ja, så den er kun på den størrelse, så V3 er større end vinkel A. Og det samme kan man sige med vinkel B, den er også større end, mindre end vinkel C. Yes.